Hej, velkommen til Juliakrogen. Skal I ikke lige med ind og kigge? De fleste kender ham fra fodboldbanen, men Heine Fernandes har altid været glad for stemningen på et værtshus. Nu har han åbnet sit eget. Tredje halvleg, der er jeg skide god. og nu tjener han da en lille smule på det. så derfor faldt det måske en meget god jord. 1. juni overtog Heine Livjægerkronen på Østerbro i København. Før det havde han været arbejdsløs, og det blev for meget. Det var skide sjovt de første 3 måneder at få ferie. Men det blev sgu lidt kedeligt i længden, og man bliver sgu lidt sløv af det. Selvom at, man tror, at det er dejligt at være arbejdsløs, så er det ikke det. Og så havde jeg sådan en eller anden drøm om, at jeg skulle prøve at være selvstændig inden for et eller andet. Så jeg har gået og let og let. Og ja, så blev det bare lige pludselig det her. Det er så vores billardrum med dar og lidt forskellige toiletter, som vi er ved at renovere. Den nye chans som værtshusejer passer den gamle angriber helt perfekt. Jeg er god til at snakke, og så har jeg i hvert fald fået at vide på de kurser, jeg har været på, at jeg er god til at sælge. Og ja, så jamen, jeg synes faktisk, det er skide hyggeligt at tale med folk. Så kan vi lige gå ind og kigge på baren. Heine Fernandes har boet i København lige siden tiden i FCK. Atmosfæren i byen passer ham. Det samme er tilfældet med hans nye rolle. Dog har der været visse overraskelser. Alt det, man skal lave bagefter, alt det udenomkring, der er godt nok meget, man skal se til hele tiden. Jeg har stort set, jeg tror ikke, jeg har haft, jo én fridag, tror jeg, jeg har haft her de sidste 3 måneder, hvor jeg kunne sige, at der lukkede jeg simpelthen ned og sagde, nu må jeg holde fri en dag. Der er sgu altid et eller andet. Man er jo både indkøbschef og salgschef og regnskabschef. Man har alle rollerne. Vi er rigtig stolte af det. Vores raflebord. Og se, hvor er det smukt. Når man har tabt en omgang, vender man selvfølgelig en plade. Når Heine skal have slukket tørsten, er det ikke et hvert værtshus, der kan gå. Jamen, jeg går efter, om der er atmosfære. Om at det er hyggeligt at være der. Og at de mennesker, man taler med, at de ikke er alt for dumme. At de godt kan ligge 2 og 2 sammen. At det ikke bare er fulde, man snakker det hele, men at ja, det bliver sgu ligesom sådan en ekstra familie. Og mit lille kontor, det er også opbevaringsrum og meget lille kontor. Sådan ser det ud. Men hvad så skal du til at lave regnskab og halløj? Ja, det havde jeg ikke tænkt på, da jeg købte det værtshus. Jeg tænkte bare helt lortet ned i en pose, og så værsgo revisor, men i dag har den tidligere Silkeborg, FCK og AB-angriber ikke noget at gøre med fodboldmiljøet. Han savner det, men kan ikke genkende sin gamle branche. Det er jo blevet et helt andet miljø i dag i forhold til dengang jeg spillede. Altså de sidste 5-6 år, jeg spillede, var det ved at vende i den grad. Ikke? Altså, men tidligere var det jo nærmest kutyme, at vi sad og skulle snakke ud over en bajer. Men nu er det jo stort set kun spaghetti og cola. Jeg synes bare, at tredje halvleg, den var også sjov. Og den gav lidt mere afslappede forhold og måske lidt mere holdånd. Altså i dag er det jo noget helt andet. Altså de spiller fodbold, og så når det ikke går godt, så skifter de klub. Du kan altid besøge Heine Fernandes på Livjægerkroen på Østerbro. Også selvom du får sent fri. Stedet lukker nemlig først kl. 2. Og mønnen der også? Nej, ikke i dag. Ikke i dag? Nej. Eller er du bjerne? Ja, tak for det. Okay.